Og de CD'er, vi havde, det var sådan nogle, jeg havde siddet og klippet og klistret på min printer og trykt CD'er og slæbt med. Og det var jo ikke en rigtig CD. Og så gik der et par uger efter, vi kom hjem fra turnéen, så ringede ham fyren til mig og sagde, jeg vil altså have en CD. Og så overførte han 30.000 kroner til vores lille orkester. Og så fik vi en CD. Så vi har valgt at dedikere det her lille sæt af musik til ham. Det hedder The Skinny Skull. John Hill.